Velkommen tilbage til ChampCam TV. Her på kanalen har vi i dag en ny gæst med. En fyr, som er helt vanvittig til at lave tricks med en fodbold. I dag skal jeg udfordre ham i nogle lidt andre ting, som jeg er god til. Jeg har på fornemmelsen, at han også er rigtig god til det, men det bliver en mand mod mand duel. Glæder jeg. Så er han her. Lise, velkommen til. Jo tak. Vi skal udfordre dig lidt på lidt styrke og lidt træning i dag. Du er jo klasse fodboldspiller og kan en masse tricks, men jeg er spændt på at se, hvad du kan herinde. Altså, jeg træner en del. Det ved jeg. Jeg kan nok en lille smule, men jeg er nok ikke lige så hakket og veltrænet, som du er. Hakket er du, det ved jeg. Men i dag skal vi se lidt på nogle forskellige øvelser. Vi laver sådan en ChampCam Olympics, hvor vi ser, hvem der er stærkest og bedst kondi og sådan noget. Jeg vil lige sige, at Brian har haft en knæskade, så derfor så har vi mest fokus på overkroppen i dag. Er du klar på det? Ja. I'm ready. Er du? Ja, jeg er klar. Ser vi. Nu har du ikke taget en masse øvelser, hvor du er bedst, vel? Nej, det kan jeg ikke finde på. Du har taget fem gode. Ja, fem gode. Seks gode. Godt. Så har vi første øvelse, som er max reps i muscle-ups i ringene. Vi har skrevet, hvad vi vejer. Risse vejer 72 kilo, jeg vejer 82. Det kommer vi til at bruge senere. Men altså, max reps i muscle-up i ringene. To, tre, nu. Vil du, skal jeg starte? Ja, du får lov. Men du må gerne bruge benene lidt, eller hvad? Ja, lige lidt. Ej, jeg var ikke snillet, hvad er det? Get buried. Jeg tror 11. 11, ja. Okay, det var den første. Jeg fik 12 muscle-ups. Brian fik 11. Jeg brugte måske benene en lille smule, havde en lille kip med. Hvad siger du, Brian? Jeg synes, det er okay. Okay. Du må gerne få den. Det er okay. Din kanal, du må gerne få. Det er min tøj, du ikke får. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. Okay, så 1-0 til mig. Ja. Næste her, nu skal vi skubbe prowleren så tungt vi kan, 10 meter. Så nu der er lidt mere styrke i underkroppen også. Har du prøvet det før? Nej. Jeg har skubbet lidt til den, men ikke, sådan, ikke så tungt, som du har skrevet derovre. Okay, så vi skal se, hvem der kan flytte prowleren 10 meter med tungest vægt. 80 kilo. Kom så, Brise. Nej, let jo. Let. Jeg er 22. Brise, det var fandme godt arbejde det der. Der var jeg sgu overrasket. Jeg tænkte, okay, han hænger på. Du fik flyttet 100,
170? 170. Og jeg fik flyttet med Storm, så var det i alt 192 kilo. Men det var sgu det var godt gået. Hvordan var det? Det så hårdt ud. Ja, det sidste var ved at dø, det sidste. Men 170, nu har jeg aldrig rigtig skubbet det sådan. Lidt tungt. Er det meget? Lidt tungt, ja. Og nogle gode ben til at flytte med. Små læg, nogle små lårbæde. Ja, det er det. Okay, nu til næste. Oh, det kan jeg godt, det der. Nå. Jeg tager det. Ej, vi er 2 på 11. Nej, Ole.